Famler du i blinde som leder? Mange ledere famler i blinde på arbejdspladserne. De ved desværre ikke, hvilke spilleregler der gælder på en arbejdsplads i forhold til deres medarbejdere. Ofte så tror de bare kan outsource den del af lederopgaven til en HR-ansvarlig eller en HR-funktion. Det er en rigtig dårlig idé, for det er lederen, som har den tætteste og den daglige kontakt med medarbejderen. Og derfor så vil al ledelse altid starte og slutte med lederen. Det er heller ikke nemt at være leder. Der er mange, der har holdninger til, hvad en leder skal og gøre og bør. Og det gør selvfølgelig, at lederen oftest bliver usikker i sin rolle som leder og bliver bange for at begå fejl. Mange ledere forholder sig passivt af den årsag. Men en passiv leder er en utydelig leder, og en utydelig leder frustrerer medarbejdere. Med tiden så skaber det manglende tillid og respekt for lederen. Trivelsen falder, produktiviteten falder. Det er derfor vigtigt, at du kender indholdet af din lederrolle. At du kender din ledelsesret, at du kender din ledelsespligt, at du er tryg i din lederrolle, og ikke mindst udfylder din lederrolle, så du lykkes som leder. Jeg vil gerne inspirere dig, og jeg vil også gerne motivere dig til at påtage dig ledelse og at lede. Jeg vil gerne hjælpe dig til at stille skarp på, hvad du må og ikke må i forhold til dine medarbejdere, og hvilke juridiske værktøjer og muligheder der er, så du kan kommunikere klart, handle effektivt og lede tydeligt.